Hej og velkommen til. I dag der er simpelthen nye weekly challenges, og jeg går ud fra at de er udkommet allerede nu. Det er de. Og der er også en ny Aquaman challenge, hvor man der, man får hans backbling, tror jeg. Ja, det gør man. Okay. En swimming trial with dirty ducks. Okay. Fair nok. Okay, men det er dem her, vi er sådan lidt mere interesseret i. Så chest salty springs. Den 7 styks, den er måske nok lidt træls faktisk. Nå, for det kan ikke være armorbukses. Nå. Nå, men den ja, den kommer vel nok alligevel. Guilty Holly, den er okay nem, tror jeg, der plejer den folk alligevel. Floating rings i Pleasant. Okay, så derfor, jeg kunne ikke se dem, men der var billigt kunne se nogle ringe i Pleasant den anden dag. Ja, jeg kunne ikke se dem i Lazy dengang, men jeg skulle have dem der. Jeg håber, at jeg kan se dem nu. Det kunne være lækkert. Land i Frenzy er kommet i top 25. Den er også ret nem. Collect Metal ved Ricky Rick. Også nem. Og så skal vi danse ved et kamera i 20 Sands. Den er nede på molen, hvor der er sådan green screen og Jones til, der står der, tror jeg. Ja. I 10 sekunder. Og armor boxes i Steamy Stacks. Ja. Det er der flere? Nej, der er bare dem. Okay. Det virker da overkommeligt, synes jeg. Så vi skal lande en Frenzy og komme til 25. Skal vi bare lande en Frenzy med det samme? Jeg skal vende med den. Den kan vi godt lande i. Oh. Der er ikke nogen mat her, jo. Lille smule. Det er lidt akavet, der havde jeg kørt ud. Hvor er du der? Ja, herovre. Ja. Der var jeg brugte flare gun. Og han tager sin ven med. Han synes, det er frugt. Åh, tak! Hun er crazy, hende der jo. Det er hende der også. Det er du også. Det er Marauders. Åh, han er en... Der var den dikhøj. Nej, det var en red spiller. Nej, det var han. Der var Rez måske, så. Nå, nej, der venter på dig. Han løber væk. Nej, ved du, Marauders er lige efter. Ja. De er faktisk bruges til noget. Der er flere derop. Død. Nice. Fuck, det er kaotisk det her, mand. Ja, men de er der Marauders der. Ja. Hvor mange er der? Altså, der må være landet to Marauder-hold, tror jeg næsten. Hun er launcher. Hun er cracked. Hun har ramt det en gang ned. Hun skal crack. Wait. Ja, hende derovre, hun er stenhvid. Stenhvid, det ved jeg ikke, hvad jeg siger. Ja. Jeg kan godt lide ideen med, at hun bare prøver at... Hun livede. Activate swim trial. Den er vej. Svømme. Det er som sådan Mario. Ja, mindre lidt om. Du kunne godt være sådan en opdateret Mario soundtrack. It's a me, a Mario. Very nice. Der er en crack. Ja, en del. Der er en, han har ramt 150. De har chokken. Han er knocked. Ham med chokken. Ja, ham der, han har ramt 150. Han er cracked. Okay, au. Hvem var det? En var det en dem her? Nej. Hun er cracked igen. Det er jeg. Han er cracked igen, ham derovre. Han har bare været cracked tykt mange gange. Ja. Hvorfor får man ikke legendary ting i den? Du får enten lilla eller... Ja, jeg fik to lilla. Så sidder jeg sgu da her. What the fuck? Hvad fanden laver du her, mate? Jeg leder efter æreskud. Han er cracked, men jeg... Godt. Han misser sit først. Vi sidder i en båd nu, de andre. Du skal ned. Ej, skal over. Ja, du, vi dør alle sammen, hvis du gør det der. Ja, det gør jeg. Du er han ikke? Nej, det gør han. Fuck, han skøjt op. Og fuck. Er det ham? Nej, det er ham! Ja, det er. Ej, det er ufortjent. Jeg stod dem godt. Han har været cracked så mange gange. Jeg ved ikke, hvorfor vi bliver op, når jeg kører maps. Kom ned, for jeg... Pink Doll 25. Ja, det kan vi. Ja. Så nu skal vi til Holly her, Kils. Okay, de er begge to hvide, men jeg brænder. Det er vi brænder også, ja. Ah, ej, så begynder du bare ud. Fuck, der er mange plakons. Oh, fuck. Jeg har ikke nogen mats. Der er heller ikke. Jeg brænder.
Okay, det, okay, vi skal måske lige have en retry på den her. For det har en loading screen af et skin, der ikke er i spillet. Det forstår jeg. Hvad er det for noget? En anden står på rulleskøjerne. Okay, jeg er selv herinde. Okay, få nogle matchene. Kom. Jeg overlevede det, men I like it. Nej, nu blev jeg attacked. En gang. Ej, hun er gravid. Joink! Hvad der? Hvad er det fint? Åh, jeg chokker. Nice. Nej, de skal af. Åh, han lagger ham den værste båd. Hold da kæft, mand. Han... Åh, jeg ramte ham kraftedeme. What? Det er jo lægge i hovedet. Der er nogen herovre. Ja. For kæft, han er en powerpoint-præsentation, ham der. Han er en chili. Han er dingert. Ja, det fik mig. Fuck, det er svært at ramme nogen, når de har vorene. Det er så hurtigt. Bølle! Hvad får du? Vil du ikke have været din kat? Bølle! Du har simpelthen angrebet din kat. Ja. Hun er på pludselig, hvordan er det. Han fik skuden af den bitch. Fuck! Tak. Jeg vil lige redde den anden. Cirka et. Der er to holder. Nej, et HP. Thank you. Hemi kill. Thank you. Thank you. Okay, er han død her? Nej. Okay, det var... Der var lige en masse af marauder. Jeg tror måske, at jeg er en død til det marauder. Men det er jeg så måske også lige ved at gøre. Så. Hvad er det for et andet greb, de er i gang i her? Voldsomt. Så, han ja. Døde, kan det godt. Ja, ja, det gør han. Et frenzy top 25, fik jeg ikke klaret. Landte du ikke i frenzy? Jo, et eller andet over i det lille, mit lille bitte skur. Jo, den har jeg klaret. Hvorfor er det altid min bar? Og den har jeg heller ikke den der nu med, for den er lige nu snurrer den der ikke mere. Det er mærkeligt. Ja, det bugger. I'm stinking him again. Au, au, fuck, de rammer godt. And den again. Lige. Ja, de er landet bag mig, de andre. And again. Jeg prøver, ja, det skal godt komme der måske lidt meget på at stink. Ja, han havde, okay, det var den anden, jeg skulle, nå, okay. Løb derovre. Ja. Yeah. Samle de ringe med det her. Burning ring of fire. And I burns, burns, burns. And okay, ikke sang. Nej. All single ladies, all single ladies, all single ladies, all single ladies. If you love me, then you should have put a ring on me. If you love me, then you should have put a ring on me. Da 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 da. Suk. Fucking weirdo. I am lost. I can't. It's not my fault. Is. Jeg fik kisten. Men jeg dør nok okay. Så. Men jeg nu skal bare mere. Det gør jeg ikke. Jeg fik en kist. Og hvorfor fuck er det han får en charge shotgun her? Får en fucking pistol. Men var der ikke noget med lille hus? Jeg døde igen, men jeg fik kisten, for der er en lander pickaxe af mig. Jeg kom hjertet. Men jeg skal bare lande og pick med pickaxe, det ved fem gange mere. Skide godt. Hun er min, så tager vi pickaxe. Jeg får en. Fucking fem, ass. Du håber, at han løber efter mig. Huha. Han løber stadigvæk efter mig. Kom her. Fuck. Skal jeg have min shotgun over der. Wait, hvor bruger han med? Wait. Nej. Wait, what? Han går efter chesten. Jeg skal bare væk. Der var en lige her. Question mig. Hvor fanden? Jeg er forvirret. Åh, den lagde mig under vandet. What the fuck? Den kan jeg ikke. Jeg skal skyde den så. Det kunne man godt. Skide godt. Hvad er det, vi lige... Så må man blive sniped. Det skal se pænt ud. What the fuck? Så.
Sådan. Nej, du står i fejl. Ja, altså, jeg står først. Synes jeg. Bum. Jeg synes faktisk ikke, jeg er mere på det kamera der. Nej, det er nok heller ikke rigtigt. Like the spotlight. Okay. Det kan måske også blive for meget. Nej, det kan jeg ikke. Jeg kan ikke se den. Det virker heller ikke, så lige meget. Er det ikke fordi du har, at du skal tage den på en... Er du på den? Er jeg støj på den? Ja, den er... Nej, du skal hoppe for at finde. Ja, du har hoppet igennem 50 gange. Det er jo en dum challenge, faktisk. Skal lige lade være. Hallo. Okay, au. Okay, fedt. Jeg har ikke lyst til at leve alligevel. Så. Cracks. Det går jeg ud med. Ham oppe. Han spiser fisk. Han er cracked. Og jeg faldt ned, så jeg er også cracked. Han død. Han prøver launch. Vi ser, hvis du finder en bedre shotgun, end går den. Charge. Hvor virker de her ringe ikke? Hvor... ja. Yeah. Det er som om, der ikke er nogen af challenges, der virker. Ej, men det er sgu da grov. Ja, det er lidt træls. Der er en over ved det hus der også, eller hvad? Der er en helt dernede, og så er der en derop, og så er der en derovre, og en helt dernede. Og så vil man egentlig bare tage... og den sidste... Der, tror jeg. Nej, der er en mere. Wait. Hallo? Der er en mere, jeg kan ikke se den. Nå. Der, den rører helt herovre. Hold. Han er cracked. Yes, nej, jeg skulle skifte dem, så ramte jeg en launchpad i stedet for. Han er virkelig hvid. Han er mindst en god teammate, der kommer tilbage. Det er rigtigt. Det er jeg ikke havde. Men jeg skaldede begge to så. Nice. Nej! Nej! Kom igen. I have all the first! Ej, hun har 35. Kan han løbe fra... Ja, hun kan godt komme. Det gør ondt, det der. Ja, hun har hårdt. What the fuck? Det er meget mærkeligt. Jeg går om til dig. Hej. Giv mig et test. Fuck off. Jo. Så er bare det problem, at jeg har ingen idé om, at der er nogen armorboxes i Steam. Så det bliver rigtig spændende. Lille øj. Den var 10 op. Ja. Great. Tak for det. Kæmpe question mark. Hvad fanden sker der? Det ved jeg ikke, hvorfor jeg er lige. Er alle død? Jeg tror, alle død. What the fuck? Han har en charge. Hun er 13. Hvad er snipet? Hvad er det første du? Hvad fanden er det her for et spil? Tarmo boxes. Fuck kill. Han healer. Det skal han ikke op. Han bliver skudt af en. Bare gå ind og tage arme boxene. Han bliver skudt af en anden. Den. Jeg har ikke mere blivet. Så det var... Ja, jeg kan blive heal dem! Det var ikke en... det var... det var ikke en A, jeg havde der. Det er da vildt. Og den. Og det er meget altså. Jeg kan ramme dem ikke, med en job dash. Wow. Ja, det er jeg også i dag. Det havde holdt. Ja. Jeg troede sgu, der var nogle A'er, jeg havde. Det var det ikke. Der er der sgu til at heal med Ravner også. Jeg tror bare, jeg skal lade være med det her. Ikke? Jeg har ikke skudt til at fight dem der. Ja. Jeg tror, den sidste, jeg tog, det er den der, som du også tog som den sidste før. Oh my god. Ja. So, thank you. Der er også folk herovre. Og så tænker han, at han er her. Åh, fuck. Ja. Ja, han ridser bare herovre. De er begge to låser. Han er ikke lidt til chokken. 38. Fedt.
Der er ikke en respawn-man inden der. Ups, jo, Steam i der. Den crack, kan den igen. Og jeg røg ned. Fedt. En anden banan blev nok. Nice. En anden banan, der kun en banan. Ja. Skide godt. Jeg røg. Den healer herinde. Den er cracked igen. Au. Det er et træls launchpad. Jeg rammer ingenting. Hvem er hans loot? Nej! Øj, så kraftede min deroppe. Nåååh. Vi stadigvæk nå det. Ja. Nej, det satte ikke væk. Han har 19 HP. Nej, jeg får ikke lov til at rest. Jo, det gør han. Okay. Nej, okay, jeg skal også lige det. Nå, den decoy. Fuck! Der er ikke skud til. Det havde jeg lige præcis. Nu har jeg ikke flere skud. Ja, så har jeg ikke flere skud. Nice. Nå, det var ikke engang på hold. Nå. Han har cracked ham dernede. Han død. Nice. Jeg mangler én kiste. Det er lidt træls. Ja, salt det. Ja. Jeg ved ikke, hvad I tænker på. Alle andre uger, der er det armor box og chests, og så her, hvor det er salt, så er det kun chests. Ja. Yeah. Det er lort. Han skal ud. Nå. Så nu skal vi til... Rikki-dik. Op og spiller man bare lige med, står... Search chest is all the spring, 6 ud af 7. Jamen, der er jo ikke flere kister, din bitch. Oh my god. Det er ikke skud til, at jeg skal skyde på dem. Han. Nej, hvor der kraftede mig. Ej, jeg kan ikke virkelig, det var. Ej, det er også... Det er ikke en match. Han går bare til first. Ja, der er en anden båd også. Ej, det er bare ham. Han smakker. De var det to... Nå, what? Ja, ja, ham lige hoppede af. Ah. Så go make mama proud, okay? Okay. Godt kørt. Ja, jeg skal bare have kisten. Billy. Ja, han trækker af, han slår mig eller for ham. Jeg får en sniper. Det er lige meget. Du fik chesten. Det er rigtigt, men jeg skal bare væk. Jeg er selv guld, jeg fucking lavede jern, jeg tror, jeg lavede sten. Det hele er bare lavet i jern. Ah, der. Meget. Så tror jeg også, at jeg har den, eller hvad? Ja da. Ja da. Very nice. Han er alene. Ja. Jeg ramte sammen for en milliard. Han er... Nå. Gæt det rigt. Lige der. Jamen, den er der ikke. Desværre. Den larmer der hele vildt. Nå. Han er med kæt sammen med ham. What? Skam. Jop. Hvad der ligger derovre? Smooth. Overhovedet ikke. Jo, nej. Jeg bare dænger det her også. Ja, det er nok den ene. Nej. Han er ramt 100 eller andet. Han første, jeg synes. Han har jo så alle mine fisk nu. Skal du røde det? Han tog ikke dem. Prøv at spørge dem. Hej. Don't mind me. Og min pump, som hedder han. Ja, det må du gerne. Og du får lige nogle skud der, så resten det får du lige, når vi kommer ind. What? Der er en helsætter, man. Au. Det har jeg altså ikke lige til, der er en. Vi går lige herom. Der er også nogle. Nej, overhovedet okay. Yeah. What? Hvorfor er der sådan nogle deroppe? Oh my god! Det er fucking løgn! Ja, det får jeg så ikke lov til. Kom lige der på dig, så jeg lige går op der. Fuck! Nej! Ramte den der. Oh my god! This is a very bad day! It's a very bad day. Hvorfor kommer de også derud? Nå, det var jo så den dag, det var så den elendige dag, det var så lige vores dag. Ej, det var ikke lige en bedste dag. Men vi klarede alle de challenges, vi kunne klare. Ja, var der nogen wins i det? Nej, det var der ikke. Nej, det var der ikke. Behøves der hverdag? Nej, det behøver det kan den ikke. Vi ikke have hverdag. Nej, det kan man ikke. Vi kan ikke have nice things every day. Nej. Kæmpe skuffe. Hvad vil de? Ej, masser af færre helt ved det der. Ej, det er vildt. Jeg har jo til at stoppe, mens lejen er god. Tom, det er den ikke. Men, du ved. Ja, nok meget god det. Oh my god.